Hej, velkommen til fredag aften. Lige nu der er solen ved at gå ned, og jeg skal til at pakke Corolla ind. Vi har jo et event nu her i Kolding Storcenter i morgen. Vores første event. Det bliver så nice. Og jeg er ved at pakke. Alt det her skal vi have med, plus noget ekstra. Det her er bare det, vi starter med at få i Corolla ind. Og jeg beder til alle guder i hele verden om, at alt det lort, det kan være i Corolla. For så får jeg et problem. Så skal jeg have traileren på. Den står derovre, så det er ikke så slemt, men jeg håber fandme, det kan være i Corollaen. Altså nu starter jeg med at pille barnsædet ud. Det er jo rummelig nok, sådan nogle satner der jo, ikke? Der er Corolla Joe. Prøv at se, der er sgu plads nok. Skal lige have støvsuget den, skal jeg pille barnsædet ud, og så har vi også passagersædet, vi kan fylde op. Jeg må nok ærligt sige, at jeg har en lille smule naver på med hensyn til eventet. Altså det er sgu ikke så meget. Det er sgu ikke så meget det der med, om vores shit det virker. Altså det skal nok virke vores systemer. Det der gør mig nervøs, det er sådan noget med, at vi får sådan nogle browser source ting, vi skal inkorporere i streamen sådan lige sidst på eftermiddagen, lige inden vi skal afsted. Det er sådan lidt, det er ikke så godt. Og vi skal også have Nicky Topgaards login og sådan noget til hans YouTube. Ellers så kan vi ikke streame derfra. Så vi er sådan lidt, det er det gode ved Corolla jo. At den kan blive til sådan en stationcar, hvis man lige gør sådan. Bum! Prøv at tage lidt plads. Så støvsuger jeg den lige, og så skal vi ellers sætte tingene ind. Dem her, dem er der to af, og så vidt jeg har regnet ud, så burde de kunne stå oven på hinanden hernede. Så er spørgsmålet bare, om jeg overhovedet kan få kåren ind her ved siden af. Det skal jeg sgu kunne. Bare. Eller også kan jeg måske sætte den på den anden led. Måske er sådan der bedre, så kan streamingkåren komme ind her. Så skal den der bare på den her. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Nu får vi se. Det er ikke til at løfte herinde. Der er ikke plads. Det er godt, de ikke vejer 20 kilo plus den her. Så skal de se, om jeg kan få den skide streamkår i. Det er næsten det værste. Det var faktisk ikke så slemt. Kan vi bare have den lagt ned? Og skubbet ind bag i bilen, uden at smadre alt. Corolla, du må ikke fail mig nu. Velkommen, Rolly. Det må du sgu ikke. Hvad er det dog, jeg har ryddet mig ud i, man? Jeg skulle have købt en fucking kassevogn. Det her, det bliver noget pæst, ikke? Ellers så må jeg bare have traileren på. Jeg har bare ikke lyst. Ja, der er hjul på, ja. Ja, det så er jo klart. Det skal vi lige passe på, at vi ikke knuser bagruden, når jeg først får det der smækket ned. Jeg har fået alt det vigtigste ind. Problemet er bare, at jeg mangler stativer, og jeg mangler tromler. Og tromlerne, de fylder rigtig meget. Og jeg mangler kameraer. Og flere trumler og sækkevogn, og indtil videre sådan fuld. Så jeg har sådan mange gange gået og tænkt og spurgt mig selv sådan lidt om, givet hvor den 250.000, jeg har investeret i udstyr, den egentlig forsvandt hen. Fordi når det står på hylder og sådan noget, så ser det ikke ud af så meget. Men når du skal slæbe ud til en bil, mand, så går det lige pludselig op for dig. Holy shit, mand, du har fået mange kilo for de der 250.000, der efterhånden er brugt. Puha. Det er helt sindssygt det her. Jeg tror, at næste gang vi skal lave et event, så lægger vi det oven i prisen, at der skal lejes noget transport. Vi er nødt til at have en eller anden kassevogn, fordi det duer ikke. Det duer ikke at have det på en trailer, også fordi det står ude i kulden natten over, det er ikke skide godt. Det er også skide farligt, alle folk kan også stjæle det. Men jeg tror, at næste gang, så tager vi med i budgettet. At vi lige skal have sådan en lille... Vi bliver nødt til at leje en transporter eller et eller andet. Prøv lige at se, Corollaen er fyldt nu. Og bag er den også fyldt med kamerastativer, lysstativer, netværkskabler, oplinkkabel, SD-kabler, serverkår, kasser med ekstraudstyr, og bag i her sækkevogn, møbelhunden og en stol til mig af den billigste slags, hvis der derude holder. Det håber jeg, at gør. Åh, hvor nemt. Som I nok har kunne regne ud, så kunne det ikke være i Corollaen og traileren. Derfor så har jeg lånt en transit. Der har vi mixer, vi har vores lampestativ og lysstativ og helt lort. Det er også lige to kasser med. Der er ikke noget i, men ja. Ej, det er fedt. Det er virkelig fedt. Tak til Jens. Hold kæft, den gutter, mand.
fucking bro. Rasse Kro, tjek dem ud. De er så søde. Åh, godmorgen, kære chat. Vi sidder i transitten. Vi er ved broen nu. Vi skal til Jylland. Klokken den er 7.14. Og vi skulle gerne være der cirka 8.30, som ligesom har aftalt med de andre. Eller Promic, som skal hjælpe med alt det her. Så det bliver spændende. Jeg ved ikke, hvor fanden mikrofonen den sidder. Den sidder der skide godt, så der er knald på. Fuck, det er lækkert at have en ordentlig bil at køre i. Det skal man alligevel ikke undervurdere. Der er også elvarme i forruden. Jeg var også sådan helt der. Øj, for satan, var det smart. Så skal man ikke engang bruge sådan en skrave og alt muligt. Ej, det er lækkert. Det er vildt. Det føles, jeg vil sige, det føles så surrealistisk at være på vej til sit første job. Jeg ved godt, det ikke er et job, vi får betaling for. Vi får dækket vores udgifter. Vi får lov til at teste. Men bare det at være på vej til sit, du ved, alt det planlægning, alle de penge, al den tid, det er bare, nu kan man endelig se, nu begynder der også. Nu sker der noget, for det er så vildt, det er svært at forklare. Så. Men vi er på vej til Jylland, klokken er pisse tidligt, far skal høre noget radio, jeg har ikke tid, jeg har ikke fået min kaffe endnu. Eller min ukendt, så jeg magter ikke. Nå. Hvordan gik det så, Gex? Hvordan gik det med dit første event? Det gik både rigtig godt, men også ekstremt dårligt. Jeg skal ikke være den første til at sige, at hold da op. Vi blev der med, det var trial by fire. Altså, vi kom ud til et event, hvor at vi havde fået den forståelse af, at der var internet. Det havde de i hvert fald sagt, der var. Eller de gik ud fra, der var det. Da vi så kom derud og havde sat det hele op, så var der ikke noget net. Så havde jeg sagt, åh nej. At der startede egentlig bare fra en ende af det hele. Men hvis vi skal tage det fra start af, så havde vi jo gået og snakket lidt frem og tilbage med, hvad forventede de, der ville være, og hvad havde de regnet med, og hvordan ser det ud, og mange kameraer og sådan noget. Det havde vi gået og snakket om førhen. Vi har også fået at vide, hvor det var henne i en butik. Vi havde ikke fået nogen plantegning over butikken, eller på anden måde nogen optegnelser over, hvordan den så ud. Jeg kunne have spurgt, det fik jeg ikke gjort, fordi igen, jeg er noob til virksomheden, så... Nej, vi møder op ved Kolding Storcenter klokken 8.30. Og vi skal streame klokken 12 cirka. 12.30 skulle vi cirka gå live. Vi møder op 8.30, begynder at slæbe udstyr ind, finder lige ud af, hvor skal Niki være, hvor skal vi være. Det er også en ting, man skal tænke over. Vi fik tilbudt et baglokale, men gik egentlig ret hurtigt væk fra det, fordi at det er svært nogle gange at holde øje med, hvad foregår der egentlig i hallen, hvor IQ henne i forhold til kameraerne og sådan noget. Så derfor så valgte vi os at sætte os ude i hallen. Og fra min side af, så har det nok været en lille fejl, fordi at når jeg sidder ude i hallen, så er der rigtig mange søde mennesker, der kommer over og spørger om autografer og bidler. Også fra mig. Det er jo dejligt, det kan man ikke sige nej til. Men når man sidder og kører hele streamen, så kan det godt blive lidt distraherende. Og det er jo selvfølgelig ikke folks skyld, det er jo min egen skyld. Jeg kan bare lade være med at være skide kendt, ikke? Nej, vi var der 8.30. Sorry. Vi var der 8.30. Vi var færdige med at stille op klokken 10.30. Og så tænker jeg, fint nok, så har vi lige halvanden time tilbage. To timer måske, hvis vi er heldige, til lige at nå at finpus, colorbalance, kameraopstilling og lys og den slags. Så skete der lidt det, at jeg tog fat i min store kabelrulle, min store Cat 7 kabelrulle. Jeg tror faktisk, jeg har den stående hernede bag min røv et eller andet sted. Og sagde, hej Jesper, hvor er der internet? Jesper, det er ham, der er ansvarlig for eventet. Hvor er der internet hen? Og så siger han, ja det ved jeg ikke. Og så er det jamen, jeg skal have noget jo, jeg skal have noget net, ellers kan jeg ikke streame jo. Og så skete der egentlig det, at først så prøvede vi at køre et 100 meter kabel Cat 7, som jeg heldigvis har købt, ind til nabobutikken, hvor de har inde i Merko, søde Merko, der var også en flink mand, der sidder med derinde, dejlig menneske. Vi kørte det ud igennem branddøren, satte lige klem i branddøren, og så ud over parkeringspladsen og ind igennem et vindue, ind til Imerkos router derinde, og så testede vi hastigheden og fandt ud af, at der var ikke net nok, for de kørte med en kobberforbindelse. Det var bare til at drive deres kastsystem, det de havde. Så sagde de, åh nej, det må ikke ske. Så prøvede vi First Grade, de var lidt i panik, for det var ligesom dem, der havde sagt, der var netværk. Så kom de med deres kasseapparat, 5G modem, og stillede på bordet, og det havde super lækker download, men ingen upload, sådan rigtigt. Og vi skal bruge som minimum 10-20 megabit upload, fordi vi streamer via Blackmagic, uncompressed for det meste. Det er compressed en lille smule, men for det meste så streamer vi ret højt pilrat. Og den var ikke god nok heller, så vi sådan nej. Som virksomhedsejer, som ansvarlig for det hele, retter bare rundt. Fuck, der er ikke noget netværk. Vi skal streame til både Nicky Topgaards YouTube-kanal og til First Grades Facebook. Det vil sige, at vi skal til at streame to steder ud, og hvis vi ikke har sovs nok til overhovedet at drive én linje, hvad gør vi så? Det endte med, at vi var nødt til at bruge, så vidt jeg kan huske, var det en telefon, vi brugte til at køre hele streamen igennem. Fuldstændig. Jeg var sådan lidt, åh nej,
alt det udstyr her, plus tre andre kameraer og mikrofoner og hele lortet, og musik og det hele, det kørte igennem min telefon. Så vi var selvfølgelig nødt til at skrue bitraten en anelse ned, og det gjorde også, at kameraerne fremstod måske en lille smule. Der var en lille smule. Man kan godt se, der var lidt spor af lav bitrat, og folk i chatten er jo selvfølgelig super flinke til at udpege fejl, så ja, der var lidt problemer. Men alt det her, det tog bare al vores forberedelsestid. Vi rodede med netværket fra kl. 10.28, cirka da vi var færdige med at sætte op, til kl. 12. Og så kom den søde Niki Topgaard og Flemsmand og Åby. Så fik vi lige Nikis streamkey, så vi kunne streame derfra. Problemet var bare, at i og med, at vi ikke havde sovs nok til at streame til den tyske server, vi plejer at bruge. Vi plejer at bruge en tysk server. Vi tager signalet fra Blackmagic, sender til en tysk server, som Promic har. Og så splitter vi det ud til hvem end der nu vil se streamen, altså hvis det nu for eksempel er flere platforme, Facebook, YouTube, whatever. Vi var nødt til at gå ind og købe Restream for at igennem Streamlabs, eller det er faktisk OBS, og så kunne streame det ud den vej til flere steder. Det var et absolut kaos, og som om det ikke var nok, så havde den store idiot mig selv sat vores headset i AUX in og ikke AUX out, og jeg kunne ikke forstå, hvorfor der ikke kom noget lyd. Og jeg stod og rodede lidt med det. Vi var jo i gang med streamen. Jeg var bare nødt til at pille headsetten ud, sætte den direkte ind i monitor, og så bare stå og lytte og sige, okay, mikrofonen er nogenlunde nu. Skide godt. Det var et absolut kaos. Det var en fejl fra min side af, og da jeg var lige ved sådan at gå, jeg gik, jeg tænkte, jeg ved, hvad fanden jeg har sat noget forkert. Jeg skulle lige til at begynde at kigge, du ved, i detaljer på det her, mens streamen var i gang. Og så ringer Maja, min kæreste, og siger, hej, eller jeg ringer til hende og spurgte, hvornår de kom forbi, fordi de var taget til Jylland dagen før for at kigge forbi. Når faren skal på arbejde, så var Eva og Maja kommet til Jylland. Eva var simpelthen blevet indlagt på Kolding sygehus, lige ved siden af, hvor vi streamede med akut astmatisk bronkitis igen for femte gang. Hun havde været indlagt rigtig mange gange med det. Det er det så femte gang. Og det var lige en ekstra ting. Ikke nok med, lyden drillede lidt. Vores netværk var super ustabilt. Jeg tror ikke, seerne lagde mærke til, at vores netværk var lort. Men også det, at så vidt ens datter, hun lige er blevet indlagt, ikke? Og man er lige ved siden af. Og jeg kunne ikke forlade Promic med alt det her. Så jeg blev der og sagde, ved du hvad, skat, jeg kom lige snart, jeg har tid. Og det forstod hun også godt. Hun havde ikke sagt noget, før jeg ringede til hende, fordi hun ville ikke forstyrre mig, når jeg arbejder, fordi det kan være meget stressende at have styr på det hele. Så jeg gik rundt der. Mixeren drillede på grund af, at Gex var en idiot. Vores internetløsning var så lidt, og så min datter så også indlagt på Kolding sygehus. Så jeg var sådan, jeg var pænt presset, det vil jeg sige. Jeg havde ikke overskud til det menneskelige. Men jeg synes umiddelbart, at vi fik lavet en okay stream. Vi fik streamet, der var god kvalitet, der var altså billederne så fine ud, der var noget color grading, vi kunne have gjort bedre. Kameraerne, robotterne her, det kan I ikke se, der er et robotkamera her, de skulle have været højere op, sådan så at vi ikke har gået og filmet ind i nakken på folk, men havde filmet over folk. Og de passer heldigvis på vores lysstativ, så vi kan godt sætte robotkamera op på et lysstativ. Det er ikke lige så stabilt som en rigtig tripod, men det burde være fint nok. Men det skulle vi have gjort til næste gang. Colorbalancen skulle vi have fikset. Jeg ville rigtig gerne have nået at sætte lyden rigtig, rigtig lækkert op, men på grund af de der mikrofonproblemer, vi havde, eller de der problemer, jeg havde givet mig selv ved ikke at sætte kablerne rigtigt i, så gjorde det, at jeg kunne ikke, for eksempel det der med at snakke til IQ, vi kunne ikke bruge vores monitor hernede, så vi kan snakke til IQ i øresnegl, det kunne vi ikke bruge. Så det var rigtig svært at sige til IQ, hey, du kan gå hvor end du har lyst til, hvilke kamera, så filmer vi dig derfra, så kan du stream. Det var rigtig svært, og det er selvfølgelig en fejl, jeg skal tage på min side, og det er noget, jeg har lært nu her, at selvom kunden nogle gange siger, der er netværk, så skal man altid forvente, at der måske ikke er det bedste netværk. De timer, vi havde, som var dedikeret til finpudsning, det fik vi ikke, og derfor så blev stream ikke finpudset rigtigt. Jeg synes, vi formåede at klare det fint, på trods af de problemer, vi havde. Jeg synes, det gik okay. Kameraerne gik ikke ud, de flimrede ikke, de hakkede ikke, de kørte smooth. Billederne var fornuftige, ikke finpudset, men fornuftige. Mit kameraarbejde, både på de robotstyret, men også håndholdt, kunne godt have været lidt bedre. Til en anden gang, mød op i måske bedre tid. Altså, vi havde 4 timer, eller 8, 9, 10, 11, 12. Vi havde de der 4 timer, og det tog cirka 2 timer at sætte op, 2,5 timer at sætte op, som var forventet. Så på den måde havde vi ramt det meget godt, men fuck i helvede, mand. Vi lærte, hvordan vi arbejder under pres, og vi lærte at problem solve under pres også. Og mig og Promic fik da ikke reddet hovedet af hinanden, om ikke andet. Så det var meget lækkert, men jeg synes, det gik okay. Men nu er det helt sat op igen her bag mig, vi skal streame over på Twitch. Det har I formentlig allerede set, når den her video kommer ud, så var det faktisk i onsdag torsdags, jeg streamede direkte fra mit eget streaming setup af. Så men jeg synes, det gik godt. First Rate var glad, IQ var glad. Vi fik ikke nogen penge for det, og det var heller ikke meningen. Jeg havde ikke tænkt mig at tage penge for det første event nogensinde. Vi fik dækket vores transport, hvilket selvfølgelig er super fedt, og så fik vi lov til at teste. Jeg synes dog, til en anden gang, synes jeg måske, det er lidt synd, at vi skal lægge test på Niki Topgaards YouTube-kanal, fordi holy shit, der er sådan en milliard mennesker, der kigger derinde, og hvis der er et eller andet, der går galt, altså det er bare et kæmpe pres. Men heldigvis så arbejder vi nogenlunde under pres, har jeg fundet ud af.
Det gælder om at holde hovedet koldt, men når der sker alt andet med ens familie og sådan noget, fuck, det går galt. Men vi lykkes. Det lykkedes. Næste gang ved vi en masse ting. Vi skal huske at have vores eget netværk med. Promic, han har sådan en 5G modem med to individuelle SIM-kort og en masse antenner på, der kan tage, den kan simpelthen tage netværk lige meget, hvor fanden den er henne. Så det er rigtig lækkert. Robotkameraen er længere op. Color grading på plads. Vi skal høre mikrofonerne, så vi kan give IQ monitor set i os. Den ligger her, man. Den gule her. Den er klar. Jeg kan ikke. Så skal vi have bestilt nogle højttalere, og så vil jeg også rigtig gerne have bestilt en mikrofon, jeg kan have hængende op i luften, en XLR-mikrofon, sådan så at når Niki står og skriver autografer til hans søde fans, jamen så kan man høre både Niki og fansene. Grunden til, at Niki havde mikrofon i øvrigt, men den ikke var tændt, det var fordi, at jeg havde muted den, fordi at det virkede mærkeligt, at man kun kunne høre Niki og ikke dem, han snakkede med. Så til en anden gang, det skal jeg lige have købt en Area-mikrofon, en blimp, for røde af med mikrofon i, det tænker jeg, det kunne være en god idé, så man kan høre hele området, hvor Niki står i, måske. Det er måske lidt bedre. Så jeg har lært meget af min fejl igen. Vi fik heldigvis ikke noget for det. Godt, det ikke var betalt, for så havde jeg nok ikke, haft det godt ved at tage pengene, eller bare sige det sådan. Men ja, jeg synes, at det gik godt, og ja, det er op til jer. Skriv meget gerne konstruktiv kritik i kommentarfeltet, det tager jeg altid gerne imod. Husk at se den her sidste del igennem, inden I gør det, fordi der svarer jeg på rigtig mange ting, som der var på streamen. Godt. Tak fordi I gad at kigge med. Det her det var en super flyver rundt virksomhedsvlog. Vores første job overstået. Vi har et betalt job. Vores første betalte job i næste måned. Det er også derfor, jeg har sat det her op, så jeg lige kan få colorbalancen korrekt på kameraerne. Jeg kan få indstillet alting, så det spiller max. Jeg kan sætte den her op, så jeg kan lave det alene, hvis ikke Promic har tid. Og så skal det sgu nok gå alt sammen. Så tak fordi I gad at kigge med. Mit navn det er Gex. Gex Who Streaming. Sag det nede med hashtag reklame. Ikke også? Det skal vi snart til. Inden længe så går virksomheden live. Det vil sige, at vi laver vores hjemmeside og vores visitkort og vores måske også en telefon. Jeg ved ikke. Jeg er bange for, at folk vil misbruge min telefon, så jeg tror, jeg laver en e-mail og så... Ja, hvis jeg har en telefon, så tror jeg bare, at folk ringer hele tiden. Så det bliver sådan, det er ulempe ved at være sådan YouTuber, ikke? Det er folk, de ringer krat af med det. Og selvom vi ikke skal have noget streaming, ikke? Hvad skal man gøre, ikke? Men tak fordi I gad at kigge med. Mit navn er Gex. Vi ses i næste video. Tak fordi I gad at støtte streamen så meget og støtte min virksomhed og min karriere. Og tak fordi I er her. Jeg elsker jer. Jeg sætter pris på jer. Jeg værdsætter jer. Og alle dem, der har støttet, både til mixer og alt det andet udstyr. Hold kæft, hvor er I dejlige. Jeg elsker jer. Og jeg skal nok lave den sygeste stream i aften. Det kommer I så ikke til at se, men... Det er det dejligt. Vi ses.